빛날 것이다. Der er en halv times transit, så du må nyde os, så længe du har os. I aften i transit, så skal vi have tilkoblet den her computer til internet. Det er det kommunikationsnet, hvor man ved hjælp af en telefon, den står der, og den her computer, kan snakke med folk i hele resten af verden. Men selvfølgelig sker der også en hel masse andet i aften, og lad os lige se lidt på det. Der er forskellige discipliner i skateboard. Der er street og rampe. Rolling Weekend, ugen i Kulturguide. Som er delt op i en masse kolonner. Man kan se, hvad der sker hver uge i byen. De fleste har sikkert prøvet at blive vild med en, som de kun har set på en skærm. For eksempel en filmskuespiller eller en musiker, som de har set på tv. Christina læser datalogi og engelsk på Aarhus Universitet, og hun er også blevet vild med en, som hun har mødt gennem en skærm. Det var bare ikke en tv-skærm. Nej, det var sådan en skærm. Der er ingen, der sætter sig ned ved en computer og siger, wow, lad mig logge ind og score. Det gør man ikke. Det her, det er noget, der sker. Det er ikke noget, der sker tit, og det er ikke noget, man går ind med vilje og siger, lad mig finde en kæreste over computeren. Jeg har i hvert fald ikke gjort det. Det tror jeg ikke. Det er der ikke nogen, der gør. Hvad der skete her, det var, at jeg fandt et menneske, som jeg synes, jeg havde en rigtig masse tilfælles med. Han sad tilfældigvis i Lancaster. Folk begynder ikke at sætte sig til en computer, i stedet for at gå på diskotek og for at score. Jeg snakkede med Dal første gang på nettet for cirka 2 år siden, og det var fordi vi begge to spillede et rollespil på computer, The Mod, hvor vi så løb ind i hinanden og begyndte at snakke sammen, og jeg tror vi snakkede timer den første aften. Han var meget, meget nem at snakke med. Og så da jeg skal til at gå, der giver han mig sådan en lille rose lavet af tegn for keyboardet. Jeg ved ikke, om du kunne forestille dig sådan et snabelag og nogle bindestreger, og det var tæskenuttet. Vi bruger bare mere og mere tid på at snakke. Og beslutter sig på et tidspunkt, at vi synes egentlig så godt om hinanden, at vi synes, vi skulle prøve at mødes uden for det her computernet halløjsa. Så vi står der og det er lidt akavet, og står og træder os selv og hinanden lidt over tæerne og siger geniale ting som, nå, det er så dig. Der gik sådan lidt tid før, at jeg havde fået de to ting kørt sammen og fundet ud af, at det er ikke bare et eller andet fremmed menneske, jeg sidder overfor. Det er et menneske, jeg har snakket rigtig meget med, og som kender mig rigtig godt endda. Ved hjælp af computeren, kan jeg føle mig tættere på ham, fordi jeg kan sidde og snakke med ham så ofte, som jeg gør. Og det går så hurtigt, at jeg kan få respons tilbage med det samme. Så det virker, som om han egentlig er der ved siden af hele tiden. Og det gør det så alligevel ikke, fordi altså, jeg mener, at skrive hug på en computer eller på computerskærm er altså ikke helt det samme. Ja, sådan en dag, så får jeg så et e-mail, hvor der står, at han har noget meget vigtigt at spørge mig om. Og han spørger så, om jeg vil gifte mig med ham. Hvad jeg glæder mig mest til, det er, når jeg ser ham næste gang, så ved jeg, der er ikke nogen dato om 3 eller 4 uger, hvor jeg ved, at han skal stå på en eller anden bus og tage tilbage til Lancaster. Det er fedt. Og jeg glæder mig helt vildt til, at der ikke er 1 eller 2 dumme computere imellem os, når vi skal sidde og snakke. Christina, nu er der ikke 2 dumme computere mellem dig og Daryl, fordi nu er han kommet til Danmark. Hvornår skal I gifte os? Vi har ikke nogen fast dato lige i øjeblikket. Vi blev nødt til at udskyde det, fordi begge familier gerne ville med, og de havde ikke tid. Men vi er blevet forlovet. Flot ring. Ja, den er meget sød. Så vil vi også lige vise, det her, det er altså Daryl. Det har vi snakket om. Det er din kæreste. Men Christina, du har også på at hjælpe os her på redaktionen, fordi vi skal jo altså tilkobles til det nu. Og der er nogle ting, som man skal have for at kunne komme ind på internet. Udover din computer og telefon, så skal du så bruge et modem, og så skal du have en konto. Ja, og modemet, det er den, vi har her. Det er sådan en her. Og der kan de fortælle, den har vi selv købt her på Transit. Den koster 2.000 kroner. Det kan måske godt gøres billigere, men det er en meget realistisk pris, 2.000. Og så en konto, siger du? En konto. Ja. En af de firmaer, der kan give sådan en. Det er for eksempel UniC. Mm-hmm. Der er 3 andre. Og det er tilfældigvis UniC, vi er med på. Okay, hvad så nu? Nu står der
Nu ringer vi til kontoret. Mm. Jamen, I har jo post. Vi har jo post. Så er der så sådan nogle 11 forskellige ting, man kan gå ind på. Ja. I har for eksempel elektronisk post. I har telnet, så I kan koble til, få en forbindelse til andre maskiner. Og nu har vi altså fået sådan en e-mail-adresse også, så folk kan skrive til os over internet. Skrive til jer, ja. Du fortalte mig, at man også kunne spille backgammon og sådan. Skal vi ikke prøve det? Det kan vi sagtens. Hvor går man så hen? Nu går vi ned på telnet. Nå. Den sørger nemlig for, at vi får en forbindelse til en anden maskine. Den her, den ligger i Sverige. Så ser vi, hvem der er på. Det vil sige, hvem der har en forbindelse ud over os. Der kan du se, der kommer der en kæmpe stor liste. Der er 35, der er på lige i øjeblikket. Og så står der sådan, hvad de hedder. Så står der UK og Frankfurt og sådan noget. Det vil sige, at den person sidder i Frankfurt, og den anden sidder i England. Ja, der var også en AU, den er fra Australien. Norge. Aha. Tyskland. Vi tager... Hvem er på ham der, Philip? JP. Japan? Det er det nok. Og det er ikke nogen flot grafik. Det er det ikke. Det er meget simpelt, men... Med lidt fantasi, så er det et backgammon-spil. Der har vi backgammon-spillet. Ja. Yeah. Vi kan også snakke med ham, så vi prøver lige at sige hej. Hvad var det nu, det der for noget, du gjorde der? Det er et smil. Ja, det er en af de små smileys. Men nu er spillet i gang. Nu spiller vi. Hvem spiller vi mod? Det er ham fra Japan. Ham fra Japan, nyligvis. Vi sidder simpelthen og spiller backgammon med Philip i Japan. Var det syret? Jeg tænker på, når man sidder, det er jo meget fint, man kan snakke med folk i hele verden, men man må få en kolossal stor telefonregning. Ikke helt, fordi du ringer til din konto, som ligger i Lyngby. Og der koster det der så telefonregningen herfra så til Lyngby. Og så kan vi så gøre, som vi gjorde, og koble på en maskine i Sverige og spille backgammon, men det koster der stadigvæk kun telefonregningen til Lyngby. Mm-hmm. Så man kan godt få en stor telefonregning, men det er kun til Lyngby. Kun til Lyngby, ja. Men det vil altså sige, at hvis man snakker med en i USA, så er det stadigvæk billigere at snakke med ham over computeren, end vi har snakket med telefonen. Ja, rigtig, rigtig meget billigere. Okay. Og hvis man er i den situation, at man får en kæreste over computeren, og kun ser ham over computeren, så kan man sige, at i længden vil det gå ind og blive ret kedeligt. Men til gengæld så undgår man nogensinde at blive smittet med AIDS, og så kan man blive fri for at gå rundt og få sådan nogle hysteriske tanker, som f.eks. Torkel. Lars. Jeg hedder Torkel. Jeg har, mig og en pige, vi har, hun var så sød. Tænk, at den første gang kan være så smuk. Det gør slet ikke ondt. Og det bedste er, at bagefter det der, så kan man få en AIDS-test. Helt gratis. Den har jeg fået. I dag skal jeg svare for lægen. Jeg skal bare lige finde en telefonboks. Altså, det er ikke fordi, der er nogen grund til bekymring eller noget, vel? Okay, godt nok brugt, vi ikke sådan noget... kondom noget. Jeg havde købt det. Jeg havde også med, og jeg havde også læst brugsanvisningen. Men så sagde hun, at det behøvede vi ikke. Og så kunne jeg ikke lide, altså det var hjemme hos hende, ikke? Og så jeg var sådan set, jeg var jo en slags gæst. Så kan man ikke... Hun var sikkert bare blevet sur. Måske har hun slået mig. Men det er også lige meget, fordi altså, det betyder ikke noget, fordi jeg har ikke været sammen med nogen før, og heller ikke efter. Og det er hun vel heller ikke sådan en sød pige. Okay, måske har hun haft en kæreste før. Måske har hun haft 2 kærester før. Måske har hun haft 3 kærester før. Hvad så? Det har man i den alder. Det er bare naturligt, har jeg læst. Hun er en sød pige. Kernesund og pæn og brun og meget brun. Ferie. Charterferie. Harzen. Sydeuropa. Afrika. Afrika! Rolig. Man får ikke AIDS bare fordi man er Afrika. AIDS smitter kun gennem blodet. Mygstik. Hun havde mygstik. Hun havde 2 mygstik og en bums. Rolig nu. Rolig. Jeg skal dø. Okay. Rolig. Læg til dig. Rolig. Boks. Det er Torkild. Jeg skal ikke dø.
Jeg er negativ. Jeg er rask. Jeg skal dø. Jeg skal ikke dø. Jeg er negativ. Jeg skal ikke dø. Jeg skal ikke dø. Jeg er heldig. Tak skal du have. Også dig. Jeg er negativ. Negativ! Har du set ham der? Det er virkelig ynkeligt, der. Vil du hvad, jeg tænkte på, skulle man, tage ham med? Vil I lytte, brødre? Ja! I vil tale om en sygdom. Ved I hvilken sygdom, brødre? Kvæfest! AIDS! AIDS, brødre! Ved I, hvordan de siger, vi kan undgå denne sygdom, brødre? Ved I, hvilket offer de kræver, brødre? Dette! Denne erotikdræbende møginstallation, som får vores stolte, velhængte manddom til at ligne en haveslange. Tænder vi os i det? Nej! Vi har en ny bror iblandt os. En synder. En vildledt stakkel, som tror, at kondomer er sikker sex. Skal vi lære ham, hvad sikker sex er, brødre? Ja! Skal vi synge, brødre? Ja! Skal vi synge så højt, at kvinderne ved, at vi mener det? Ja! Ja! I køns livets verden er der fælder, man kan falde i. Vores pul bliver kvalt i gummi. Svineri! Så frels din fortabte venner. Lad den adder knejse stolt og fri. Hvad er vejen ud af dette slaveri? Nu skal I bare høre. Onani, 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 onani. Gør det selv og gør det bedre. Onani. Ja, gør det selv. Vi kan sagtens ud af kvinder. Migræne og menses hysteri. Ser du aldrig hos en tøs på side 9? Skift kønsroller ud med køkkenruller. Du bliver stærk og glad, fordi den sikre sex er lige ved hånden. Det vil sige kassa. Onani, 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 onani. Grib om roden af problemet. Onani. Kom så alle sammen. Onani, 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 onani. Grib om roden af problemet. Onani. I-folderindeks. Og nu er jeg alene her med computeren. Jeg skal se, om jeg har fået noget post på min e-mail-adresse. Steven! Hej, hej. Steven, han er simpelthen den i landet, som ved allermest om internet. Mm-hmm. Har jeg ret? Eller har jeg ret? Ja. Steven, hvad går det her internet egentlig ud på? Det går ud på at udveksle digital information. Digital information, det kan være hvad som helst. Man kan tage billeder, man kan tage film, man kan tage lyd. Og ja, tekst. Det er så mest tekst. Ja. Hvad med computerspil? Også masser af dem selvfølgelig. Ja. Fordi det startede, computernetværket er startet i computerkreds, og der spiller man mange computerspil. Mm. Du har haft det her mulighed for at være inde på nettet i mange, mange år, så du ved jo selvfølgelig meget mere end det, jeg gør. Hvad bruger du det til? Jeg bruger det til at generelt at udforske det, fordi det er et meget, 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 meget stort sted. Faktisk utroligt stort. Der flytter 1 million nye mennesker ind på nettet hver måned. Mm-hmm. Og der er i øjeblikket mellem 29 millioner og 35 millioner mennesker på det. Så der kommer hele tiden nye steder til. Det er som et land, der vokser. Danmark det bliver ved med at være sådan 43.000 kvadratkilometer. Men nettet det bliver bare større og større og større. Det fordobles en gang om året. Så der er altid nyt at finde. Mm. Så jeg er nærmest en stifinder. Kan du ikke prøve at vise os her på skærmen, hvad du kan få frem? Der er på nettet en kæmpe stor elektronisk avis, kan man kalde det for. Der findes mindst 4.000 emner, der bliver diskuteret, og der bliver diskuteret meget af dem. Der er flere 100.000 sider hver uge, hvor der står om alle emner. Mm. Så der kunne vi så hoppe ind. Ja. Jeg har hørt om dig, at du er sådan mindre seriøs på internet. Du har for eksempel vundet
eller blevet kåret som Mr. Tasteless, mest smagsløse person, i 91, 92, 93, og du render også med at få den i 94. Man har selvfølgelig håbet. hvor er det, du er smagsløs henne? Det er i alt Tasteless. Hvad er man så, når man er tasteless på den linje der? Så er man bedst. Så siger man ubehagelige ting hele tiden. Mm. Men de er ganske morsomme. Mm. Man har aldeles ikke nogen respekt for noget som helst. Det benytter man sig så af. Her der er blandt andet en, der snakker om stomiterrorisme. Vi kan så tjekke, hvad det er. Ja. Er det sådan, at du sidder og morer dig med sådan eftermiddag efter eftermiddag? Bundet til en rullestol tog pensionisten Peter Gwier, 78, over fra Twickenham i England. Sin stomipose og kastede den efter en politimand efter et hændelse på et bistro på Twickenham Green. Anklageren fortsatte. Kørende gennem bistroen viste Gwier sin penis til medlemmer til dele af personalet, hvilket fik en... Det er simpelthen for sjovt, det her. Der står... Hvilket fik en servitrice til at løbe i skræk. Hvem har skrevet det her? Det har Ron fra Pet Bros Demon Company UK. Det er åbenbart en privatbord, der sidder stadig i England og har taget lidt fra avisen. Mette, nævn mig et band, du godt kan lide. Noget rigtig, rigtig god musik. Shubidua. Desværre, nævn et internationalt band. Aha. Vi ser. De var der. Så kan man gå ind på at have. Netop. Scoundrel Days, var det ikke deres bedste plade, nu vi er ved det? Jo, absolut. Det er den med Son Over Chance til via det hele. Den er, det er også min favorit. Hvis man teksten til den. Så er teksten til den, og så kan du også virkelig finde nogle billeder af dem. Fordi der må være nogen, der har gemt billederne af Morten Harket, altså. Ja. Men hvem sidder og loader de ting ind, når nu står nede om Aha, for eksempel? Det gør perverse mennesker, som synes godt om at have, og så gerne vil sprede det til resten af verden. Hvis man lige pludselig har et verdensudspændende publikum på 35 millioner, og man så vil fortælle om et eller andet, man brænder for, så kan det næsten kun være at have på nogle mennesker. Og de begynder så at sidde og skrive alle teksterne ind, scanne billeder af dem, måske endda tage noget af deres musik og lægge det op, så siger, her er verden, her er aha, det er det bedste. Steven, jeg tænker på, at du bruger ret meget tid hver dag foran den her computer, men laver du aldrig andre ting, f.eks. stå på skateboard? Aldrig. Aldrig? Nå, men det der til gengæld dømt rigtig meget af nu. Nu skal vi nemlig til noslide, fliptrick, street og rampe. Og så en rigtig stor bunke drengerøve i de næste 3 minutter med ekstrem transit. That's the way I like it, baby. I don't wanna live forever. Der er nogen, der er nogle flere, og der er nogen, der tror, de er enormt smarte, og de vil ikke kan en skid, ikke? Og så er der andre, som bare er enormt søde. Altså som skateboard i det hele taget? Det har nok lidt med akrobatik, balance og sådan nogle ting at gøre. Der er lige fra den vildeste Don Juan til den største primabog. Jeg er prima expertos. Der er forskellige discipliner i skateboard. Der er street og rampe. Forskellen på et gadebræt og et rampebræt, det er faktisk miljøene. Fordi der gælder det om at lave små tricks på gaden, på ting, som er sat op på gaden. Hvor på rampe, der er det kørt på rampen og flyver mere. Det var en noslide. Jeg har bygget det her skaberlandskab, for at det skal ligne mest muligt et gadeareal. Det her, det er et fortorv. Det skal det i hvert fald forestille. Det kalder man en bank. Meningen er, at man kører op på den, så laver man et fliptrick, så kører man ned igen. Man kan også lave andre tricks, men det er mest fliptrick, som er mest populære lige i øjeblikket. I gaden er der ikke så meget brug for udstyr, men det er der i allerhøjeste grad på den store rampe. Den her konkurrence, det er sådan, det er ikke en rigtig konkurrence. Det er bare med at drikke bajer, ikke? Altså, er det det, der er sket? Hvor højt kan I filme op i luften? Du skal prøve at flyve op 100 meter og lægge en lort. Det er ikke min type. You don't have to be beautiful.
to turn me on. Jeg har proppet penge op i røven i dag. Jeg kan sgu ikke være i de stramme bukser. Det er sgu da primitivt. Hvad er det, plejer jeg skal skæle til? Nu skal vi se, hvordan vi skæler. Skatemunden, den er altså, egentlig så er den jo med store bukser og løst tøj og sådan noget, ikke? Men det er ikke så fancy trendy mere. Det er lidt mere clean med nogle rimelig stramme bukser, også fordi der er så mange hiphopper, der har det nu. Sådan 13-14-årige NV-hiphopper, ikke? Så det er ikke så fancy fedt mere. Ja, og hvis man skal være rigtig lokal, så skal man nok foretrække at tage en af måske en Hawaii-skjort på et par hvide cowboy-bukser. Det er back to the 70's mode. Hvor er du fra de her briller, ikke? De er kommet fra Elvis the King. Jeg er Elvis the King suit på. Det er billedet med far fra 70'erne i sommerhuset. Hold lige at se, jeg ligner Jønke, mand. Og det, man kan regne med, det er, at om et par år, så ser hele verden sådan her ud. Fordi sådan har det sgu altid været. Det skaterne går med nu, det går resten af verden mere med for. Tøserne, vild med lort. Vild med lort, jeg lover dig. Elvis the King. Jeg vil godt lige sige til dig den sidste her, at der skal altså lidt mere til, før du ligner Elvis the King. Og i øvrigt så var han ikke specielt lækker, så det er ikke noget at gå og ligne. Den næste fyr, som vi skal møde nu, han går også heldigvis lidt mindre op i, hvad for nogle solbriller han har på. Men først så skal jeg lige sikre mig, I sidder ikke og læser min post? Nej. Det må I ikke, det er privat. Okay, tilbage til Mikkel. Jeg holder øje med jer. Tilbage til Mikkel, som ringede her til redaktionen forleden dag. Han har gang i et skide godt projekt, som måske desværre ikke helt kan gennemføres. Og det er fordi, han har stødt på et problem, og det er et problem, vi alle sammen kender. Det hedder kroner og øre. Goddag, mit navn er Mikkel Ludvigsen. Jeg ringer fra Kulturgarden Rolling Week. Jeg vil høre, om jeg kunne låne 50.000 kroner af dig. Rolling Week er en ugentlig kulturguide, som er delt op i en masse kolonner. Man kan se, hvad der sker hver uge i byen. Der er lidt om biograferne, koncerter i København. Den er så opbygget af en masse små annoncører eller listekunder, som skriver ind til os, hvad de gerne vil have i. Og vi har fundet dem på den måde, vi har taget fra gode Dr. Martins bog, gået hen og ringet på døren og ringet til dem og spurgt og skrevet til dem og spurgt, vil I ikke nok være med? Er det ikke det bedste medie, I nogensinde har set osv.? Nu skal jeg fortælle lidt om, hvordan vi har fået det hele til at hænge sammen, det her kontor. Skrivebordet, det er jo et, som lå hernede. En kopimaskine, som jeg har fået købt for 200 kroner brugt. En computer, som jeg har lånt af min storebror, som bor i Esbjerg. Muggen hernede, det er også noget, der var her, da vi kom herind. Det er så Eva, min kære kollega. Det startede ved, at Mikkel han kom og spurgte mig en dag, om jeg har lyst til at lave en ugegøj. Prøv lige at dreje. Jeg har haft noget med sådan en kulturguide at gøre i Aarhus, og så havde Eva haft en idé om, at hun ikke det kunne lade sig gøre at køre den over på rulleskøjter, og så distribuere på rulleskøjter. Det er klart, at folk de synes, det er en sjov og spændende idé at tage imod en guide, som bliver delt ud på rulleskøjter, fordi det er nyt. Vi uddeler guiden hver torsdag, og der er det hele teamet, som er ude at køre. Vi deler den ud i 6 bydele. Østerbro, Nørrebro, Vesterbro, Frederiksberg, City, Christianshavn. Og der bliver den delt ud på ruter, og det er simpelthen det, vi ser stationære steder. Og bagefter tager vi selv til City, hvor vi deler den ud i løbet af ugens løb alle sammen til gader, eller til folk på gaden. Og det er det sjoveste, ikke? Fordi det er der, du har alle de personlige oplevelser. Jeg vil sgu tjene nogle penge på det. Jeg bliver ikke rig af det, men jeg vil have nogle penge. Jeg vil kunne leve af det. Jeg vil kunne en eller anden dag gå ud og købe en stor, fed lænestol og en cigar og lænde mig tilbage og så sige, nu kører det bare. Og det bliver altså stoppet på grund af, at banken ikke rigtig vil låne mig penge, og de tror ikke rigtig på idéen. Selvom jeg har bevist, at der er overskud, og jeg sagtens kan tjene penge og det. Nu har banken sagt nej den ene i dag og den anden i går. Nu har vi så 3 nye møder i morgen med 3 nye banker, ja, som vi skal ind og prøve på. Ja. Hvad gør vi, Mogens? Det eneste, jeg kan sige, det er at have tålmodighed. Hvis ikke vi får et lån i den her uge, så må vi jo tage konsekvensen af den. Ja. Og så må vi så vente, til vi får penge ind af vores annoncør til at betale jer. Ja, ja. Det finder vi ud af. Du giver mig lige et ring i morgen, ikke? Det kan du tro, Mogens. Tusind tak. Hej, hej. Klokken er 9:15. Nu skal jeg så ind her dagen efter, så jeg kan få mit første lån indtil videre. Ja.
Ja, så er det jo tid til, at vi skal holde med, jo. Ja, det er det. Og vi skal lige stoppe det her. Nej, den gik heller ikke. Han snakkede, jeg tror, han snakkede 10 minutter alene. Jeg tror, jeg sad derinde i 15 minutter, og jeg tror, jeg fik 3 minutter til at fremlægge mit projekt. Og så tog han over og fortalte, at det var løse tider, og han kunne ikke gøre noget. Goddag, her er Mikkel Ludvigsen fra Kulturguiden. Jeg har kigget på det. Ja. Vi vil ikke stille Kasper lidt på det forlige grundlag. Det vil I ikke? Nej. Hvad mangler I? Vi mangler noget, nogle mennesker, der står bag, ikke? Altså nogle, som bliver til at kunne kautionere eller andet for det. Ja. Du nævnte du i går, der talte om det her med årsopgør. Ja. Der er ikke rigtig stod noget på den, ikke? Ja. Jamen, du er restuderende. Ja. Så lidt, lidt fornuftig og økonomisk baggrund vil nok være fornuftigt. Det tæller heller ikke, at jeg har lagt 20.000 i. Der fik man jo svar på tiltale der. Jeg fatter det simpelthen ikke. Det er, når man har bevist, man kan lave overskud, og så er de ikke tør at gå ind og gøre noget som helst. Jeg har lagt 20 kilo i den, og Eva har lagt 10 kilo i den. Der er 30 kilo ude i alt. Man skal låne 50. Jeg har bevist overskud. Der er 10 folk, som bliver ansat her fra vi startede af til nu. Og det så kan gå så langt ned, skulle jeg til at sige. Der er slet ikke råd til. Altså, det er fuldstændig. Det er fuldstændig tåbeligt. 50.000, det tager et år at tjene dem hjem. Eva og jeg kan gøre det på 6 måneder hver. Så har vi tjent alt hjem. Jeg kommer aldrig til at skylde 50 kilo lige ud. Det fatter jeg ikke. Det er for tyndt. Grundlæggende kan man sige, at det en bank kigger på, det er kreditværdighed. Kreditværdighed, det er låntagers evne og vilje til at tilbagebetale pengene. Det er simpelthen, hvad er dine indtægter, og hvad er dine udgifter? Ja, viljen, det er noget med det personlige kendskab, og der er godt råd jo så, at man har god kontakt til sin bank. Det er selvfølgelig let at sige, at det er dødsurt at skulle snakke med en bank om sådan nogle ting, men vi ser jo altså ofte netop initiativtagere. Det er jo ofte dem, de er død gode til idéerne og kører der ud af. Og derfor det bedste råd, det er, hvis man ved med sig selv, at man er sådan en, så skal man altså få fat i nogen, der har benene lidt mere på jorden. Jeg kaster mig ud på samme måde. Det er også derfor, jeg siger til Mikkel, at måske at han burde have tjekket op noget før. For først er det altid nemmere at låne penge, før man står og skal bruge dem. Jeg kan forestille mig, at Mikkel lige nu står og mangler det, fordi jeg trykker regningen, eller skal betales. Jeg vil ikke gå i banken med det samme. Fordi jeg skulle allerførst bevise over for mig selv, at det var noget, der kunne lade sig gøre. Og så bagefter, så ville jeg gå op til banken og sige, værsgo, det her, det skal jeg bare have 50.000 kroner til. Så kører det. Jeg har 12 mand i arbejde og så videre. Det kan I ikke sige nej til. Problemet er, at der sidder en bankmand, og han har slet ikke noget forstand på den slags forretning og forståelse. Han har ikke nogen reklameting og så videre. Og sidder bare, og så det kan være svært for mig at hjælpe Mikkel. Det kan også være svært, at han kan tage en stor chance ved at give ham penge. Jeg ved ikke, hvor mange andre virksomheder, der kan nå at give 10 mennesker arbejde på en anden måde. Men jeg tror ikke, det er meget. Jeg synes, bankerne er for dumme. Altså, det synes jeg. Fordi det er også unge mennesker med idéer, der tør tage nogle chancer, der kommer til at gøre noget i det her land fremover. Det er os. Så I bliver ligesom nødt til ligesom at hjælpe os her. Det er også med os, at de kommer til at tjene deres penge fremover. Der er gået en halv time nu, og det betyder hvad? Programmet er slut. Programmet er simpelthen slut. Men takket være jer to, så er vi nu blevet tilkoblet det her internet via vores computer, og det betyder, at I kan kontakte os over vores e-mailadresse. Og den har jeg ikke rigtig forstand på. Hvad er det? Det er transit@inet.dk. Tilbage bare at sige, at vi ses om en uge til mere transit. Hej Mia. I dag har vi valgt at synge en sang for jer. Vi kan en sang, som vi går jer på nerverne. Vi kan en sang, som vil gå jer på nerverne. Vi kan en sang, som vil gå jer på nerverne. Vi kan en sang, som vil gå jer på nerverne. Vi kan en sang, som vil gå jer på nerverne. Vi kan en sang, som vil gå jer på nerverne. Vi kan en sang, som vil gå jer på nerverne. Vi kan en sang, som vil gå jer på nerverne. Vi kan en sang, som vil gå jer på nerverne. Han 평생 고생만 하시다가 이렇게 가신다니.
Ikke vil mig, Nicker, hvor er I så lukkende?